Jeg forventer, at det bliver en sindssygt god sæson. Jeg føler, at vi er kommet ind i det med en sindssygt fed følelse. I dag der møder jeg ind klokken 4, og så arbejder jeg indtil mellem 10 og 11. Men så er vi også helt færdige med at ryge vores sidste smøger. Comes with some water and a little bit of bread. Thank you for the water. Yeah, you're welcome. Hi. Everyone is happy. They all say it tastes amazing. Det betyder faktisk sindssygt meget for mig at være tilbage. Det er sindssygt vigtigt for mig at huske at få fordybelsestid. Sådan så jeg ved, at jeg har tid til at sidde for mig selv ude i haven og dyrke noget yoga. Og sådan. Den der tid til at være i min krop, i stedet for at være i mit hoved. For der sker så meget, når man er i sæsonarbejde. For der er både meget arbejde, der er mange venner, der er mange fester, der er meget af alle mulige ting. Som selvfølgelig er sådan, fylder meget. Og det giver mig sådan en pause i mit liv, hvor jeg sådan synker ned i mig selv og får lov til at trække vejret, så jeg igen kan være sådan friske Julie og den gode tjener og den gode kæreste og den gode veninde. Så altså, da vi snakkede sammen, mens Manu stadig var i Spanien, der var jeg meget fast besluttet på, at vi ikke skulle bo sammen. Why do you still want to be with me then? Det tænkte jeg, det ville være det bedste for vores forhold, at lige have sådan lidt plads hver for sig til at sådan være os selv sammen, mens vi er sammen. Men efter at vi kom herover, så har det bare været sådan vanvittigt svært at finde et hus. Så til sidst så har vi været både nødsaget, men også bare besluttet os for, at så prøver vi i hvert fald til at starte med at finde noget sammen. Og så hvis det ikke går, så kan vi altid flytte andre steder hen. Det er jo sådan med mig og Manus, at uanset hvad der sker i vores forhold, så er vi allerbedste venner først og fremmest. Så vi kan godt finde ud af at bare være venner og sådan støtte hinanden igennem, hvad det er som venner, selvom vi er kærester. Sådan. Jeg og Ophelia er kommet for at bo med os. Dem, som vi har mødt i Thailand og arbejdet på Samsø. Og så har jeg min veninde Henriette på besøg fra Fredericia. Og Tobias, som vi også har mødt i Thailand. Han har en ven med. Carrots, courgettes, onions, pepper. Smoked tofu, which is fucking good. Altså, det var rimelig sygt, fordi du ved, vi har ikke set hinanden i nærmest 2 måneder. Og så kommer han ud af bilen og er sådan... Det var bare så nøjeren, synes jeg. Nu er han her, og vi skal sige hej til hinanden. Hej, baby. Ja. Det var bare så fucking dejligt at se ham. Jeg virkelig manglede ham også, jo. Altså, vi gør jo alting sammen, og han er min bedste ven. Oh, baby. Hej, baby. Ej, hvor er det godt, du er her. You okay? Vil du se mit værelse? Ja! Kom.
Good morning, baby. Good morning, skat. Har vi noget vand? Ja. I Thailand, sådan, at I vil ikke tage nogen stoffer, og så gør I det alligevel. Så siger du, at der er meget udsigt i god, så gør du det alligevel. Holder du fast i det, du gerne vil? Altså ja, det gør jeg da, men jeg synes også, at alting er meget flydende. Jeg er fuldstændig okay med, at det er flydende. Når jeg siger, at det her det er det, jeg vil, så er det det, jeg vil lige nu. Men det kan sagtens ændre sig, og det kan sagtens ændre sig om 5 minutter. Men jeg synes, jeg holder rigtig meget fast i, hvad jeg vil. Det er bare 2 müslibar i en strømpebuks, altså mere er der ikke til det. It means equally as much to me, man. So much. Fuck. Oh, baby. Oh. Yeah. I need to be here. Rub-a-da-bub, chicken day. Rub-a-da-bub, chicken day. Jeg tror, det er min mød. Eller nej. Skål. I'm working Royal in Bellen, fish restaurant. And today I'm working from 10 to probably 10, so 12 hours. And right now I'm panading some rosbærfilet for you fuckers Stjerneskolen. And I'm really hungover. I love working, I love making food. I love the environment. Yeah. It's great. Very fantastic. The friends came? Yeah, they came. We did the Holy Trinity. Okay. We did ketamine the first day, MDMA the second day, and speed yesterday. What? Okay. The last year, for me, has been difficult, but a learning experience. So yeah, good. What have you learned? Yeah, we'll see. High up above the sky, I would like to be up there and try to smell the wonderful clean air. Sure would like to live
Hvad betyder befri dit liv for dig? Folk har brug for at befri deres liv. At den model, der er solgt til folk som lykken, er ikke nødvendigvis lykken. Der er ikke én måde at være rigtig på. Man behøver ikke at have en fin uddannelse, eller have været god i skolen, eller have været ordentlig for at være et godt menneske. Man er et godt menneske. Det er rigtig vigtigt, at man har folk i pænt tøj og jakkesæt, som kan finde ud af at sidde på en computer. Er i min optik et røvkedeligt liv. Men jeg tror også, de synes, at mit liv er noget andet, som ikke fungerer til dem. Men den balance, det skaber i et samfund, at vi alle sammen er forskellige, og de dynamikker, der er, og specielt når vi snakker ungdom, altså vi er jo unge for fanden. Selvfølgelig skal vi udforske livet og tingene, og befri os selv fra normen. Ellers så står samfundet stille, og det vil det altid gøre, hvis der ikke er nogen, der gør oprør med tingene, eller bare vælger at gøre deres egen ting. Så udvikler vi os ikke, jo. Er du klar til masterinterview? Hvad er det ret, det er, Andersen? Hvad siger redaktøren? Så jeg håber lidt, der kommer solopgang i morgen og helt klar nu. Det er lidt sindssygt, at skal filme det her. Det ligner de værste junkier, der har været. One, two, three, four. Nè, hô, hình nè hả, hung nè hả, hình nè hô. Godnat.